Oh, hey, folgens! Mine damer og herrer, denne her kasse her, den indeholder et stykke af min barndom, min nostalgi, og jeg har glædet mig til at dele det med jer derude. Jeg ved ikke, hvorfor det får det til at lyde, som om det er et eller andet, du sådan, du ved... Det er sådan et fotoalbum. En møbel eller et eller andet. Og det er teknisk set. Man kan sige næsten størrelse på, at det godt så godt kunne være et møbel. Dekoration i hvert fald, det kan vi i hvert fald sige. Bare roligt, vi gemmer os ikke. Den her kasse er bare kæmpestor. Det er også det er virkelig svært at optage den her kasse. Det er sådan et, nå okay, hvordan skal vi gøre det her pænt? Ja. Den er så stor, den kasse her. Den er enormt stor. Det er en struggle. Jamen ja, den er 63 cm høj. Vi skal nok vise det sådan i scale her senere. Ja, den er meget stor, den her kasse her. Og det er nemlig også derfor, jeg har lyst til at dele den med jer derude. Fordi den er specielt, den er stor. Den er faktisk life size. Altså det er den rigtige størrelse af en bestemt karakter fra et bestemt spil. I kan nok godt regne ud, hvad fedt spil det er. Men... Så det er en 1-1 scale, den her. Det er en 1-1 scale. Og derfor er den også kæmpestor. Ja, og jeg har ventet i... Jeg har faktisk ventet næsten 2 år. Næsten 2 år på den her, på grund af alle de delays, der har været med den. Vi bestilte den, og så er der bare gået sindssygt lang tid til, den endelig er kommet. Men har ventetiden været det værd? Det håber jeg. Det tror jeg. Det håber jeg i hvert fald, helt klart. Altså, man kan også når pengene værd. Det er ikke lige frem, fordi sådan en her, den er billig. Men i hvert fald, som sagt, jeg er spændt. Jeg synes, vi skal åbne den op, for jeg vil så gerne dele den med jer. Du skal have æren. Åh, skal jeg have æren? Åh, og jeg skal ind mod dig. Ej, hvor er jeg sød. Det er nærmest som med at lave en kaniaben, det her jo. Ej, jeg kan se kaniaben igen. Du var så... Du vil altid være skære ind i mig. Oh my god, nu får jeg en hånd op i det. Sådan... Og så er det puh. Åh, ja. Ej, jeg har så virkelig ventet på den her. Okay. Nu sker det, folkens. Oh my god, der ligger en papkasse i en papkasse. Jeg føler mig snydt. Hvad så? Ej, jeg kan også godt forstå det, fordi det er jo også noget, der alligevel er pænt skrøbeligt. Åh, oh, den er tung, holy moly. Den var allerede tung, da vi skulle have den ind ad døren. Den er svært for fat i. Og så ryger jeg. Skal hvordan? Det er en podcast i en podcast. Jeg føler mig snydt. Så hvis det var så rigtig typisk. Så, velkommen til endnu en unboxing video på Robin og Sorita. I dag skal vi unboxe, du ved det, vi unboxede i sidste video. Hey. Altså, hvordan man får flere views på den samme ting? Ja, bare ved at unboxe, ved at unboxe. Det er det unboxing. Det, bare vent, ikke? Lige om lidt, der åbner vi den her, og så ligger der en kasse ind i igen, og så bliver vi bare snydt. Så tuder jeg lidt. Jeg føler mig allerede helt snydt over, at der var en kasse i en kasse. Ja, det gør også! Men på en måde er det også en god nok ting. Det gode er, at den der kasse derovre ser rimelig banget ud, faktisk. Jeg tænker også lidt, jeg håber, at den ikke har overlevet det, fordi der er lidt huller i den og sådan noget derovre. Men ja. Var den så en kasse i en kasse? Jeg skulle lige tage og sige, at der er en kasse i en kasse, men nej. Jo, der er en kasse i en kasse. Igen. Kinda. Men det er en god kasse den her gang. Vi hiver ned. I kan regne det ud, folkens, hvad det er nu. Vi er der næsten. Fødningen er svær. Det var en hård fødsel. Det var godt klemt, synes jeg. Men her er den. Her er den endelige kasse af den figur, jeg har glædet mig psyko meget til. Interessen er ikke blevet mindre. Den er faktisk blevet større, efter man lige ser kassen her. Guys, det her det er en full-size Aku statue. Den er decideret life size. Life size, det er hans rigtige størrelse i spillet. Lavet om til en så fed figur. Hold op, den er stor. Den er kæmpe, og det er også den største figur, jeg har. Jeg kan godt, den er 14 plus. Hvorfor er den 14 plus? Altså sådan langt, du ved, man kan passe på, men børn må ikke have den. De kan sætte den i munden, og så kan de dø af. Hvad er sådan en kæmpe kaste? Hvad kan du dø af den her? Ja, det gad også godt vide. Det der er, når man køber for de her first of figures, det er, at du køber noget, hvor at du bestiller dem, og så bliver der kun lavet dem, som der bliver bestilt. Og i den her står der blevet lavet 475 af dem, så der er ikke flere end dem her. Det er dem, der er. Så det er jo selvfølgelig lidt fedt at vide, at man har jo ligesom lidt unikt, unikt tal der. Det der er lidt frustrerende, vil jeg sige, det er, når man bestiller, så skal man bagefter gå ind på et bestemt tidspunkt, der laver de det, der hedder en verification. Du ved, du siger egentlig basically, ja, jeg vil have en den. En bekræftelse. Du bekræfter bare, at du vil have den, og så trykker du på en knap, og
i den rækkefølge, man trykker, bliver numrene givet ud. Så der er sådan skrevet nummer på. Vi har fået nummer 56. Det er mega bullshit, fordi vi var nogle af de vi sad der som det første. Vi klikkede bogstaveligt talt 2 sekunder efter, man kunne. Men alle os, der bestilte kun én af dem, man kunne få 2. Ja, der er 2 forskellige. Dem, der bestilte 2, kunne trykke før os. Det er lidt unfair. Det er virkelig unfair, at vi kunne først trykke efter de andre. Så det var sådan lidt, nå okay, mange tak for det. Men du ved, og det irriterende er, jeg vidste ikke engang, der var nummer original. Så det er sådan de der ting der, det frustrerer en. Men who cares? Det står i bunden af den anyway. Ja, men kommer alligevel ikke til at kunne se det anyway. Nej, kommer aldrig til at kigge på det nummer der nogensinde. Nej, det er jo sådan en kæmpe figur, men jeg vil så gerne vise den til, og jeg er så glad for den. Åh, wow. Nej. Prøv lige at se her, der er. Det er day one badge. Og så er der sådan en lille folder med forskellige figurer, de også laver på deres hjemmeside. Og de laver mega fede figurer. Men skal vi ikke få baset op? Der er en, der har skrevet under på, at den her den er quality controlled. Er det sådan nogle kort? Oh my god, det der kort der viser, at den er ægte. Hold op, hvor er de fancy. Prøv at se, hvor fancy det er, ikke? Så har vi sådan en lille kort her, der viser, der bare sådan, like, med en guldskrift. Og så her har vi ligesom vores lille ting, der sådan kan bruges til at verificere, at det er vores, og det er den rigtige. Så det er sådan en lille kreditkort med en kode på. Det er sådan det, der trykker ud af det hele. Altså det viser også bare, hvor eksklusivt de her figurer de er. Altså det er sådan noget virkelig samlerobjekt, sådan noget rigtig hardcore nørderi det her. Så undskyld, Charmaine. Vi nakker din tape. Vi kommer til at udlægge dit navn. Mere tape. Masser af tape. Det betyder også bare, at den er sikret. De lavede mange sådan sikkerhedstester, sådan noget, inden de sendte den til Europa. Ja, det er lidt sjovt med dem her, fordi når man køber figurer af dem, de sidder direkte op på deres Facebook og viser, de i gang med at male dem, og ja, at de drop-tester dem og alt muligt. Det ser mega sejt ud. Det kan vi åbne den forkerte side. I hope not. Oh my god. Vi har et blad. Fancy. Vi har det andet blad. Det er virkelig noget kval der. Og bare lige for at sige det, de her de håndmalet. Hele massen er håndmalet. Så de er virkelig lavet med kærlighed. Og her har vi det gule blad. Og vi mangler et blad mere. Jeg troede det her det var knækket af. Det er ikke knækket af. Det troede jeg også lige det var. Ej, oh my god, den er stor. USB-ledning. Altså, jeg fortæller jer, hvorfor vi har en USB-ledning til den her figur her bagefter. Lige nu skal vi lige sætte den overhovedet af i live. Kan jeg få den op? Oh my god, hvor er den fint! Hold op, hvor er den stor. Alligevel. Åh, hvor er den cool! Så her har vi den. Så der er lige nogle flere stykker. Jeg tror seriøst, den var ødelagt. Men pointen er, den skal jo lige noget, der er ødelagt. Jo, fordi den kommer op af sin checkpointkasse. Nej, sin akkukasse hedder det. Ja, så kan vi lige sætte den i der og den der. Hvor skal den her så være? Åh, oh, der er der et hul. Godt spottet. Sådan der. Her er den. Den var godt gennem, den kunne jeg ikke se. Den var unik. Hvor nice, så sidder det jo mega godt. Så vi nok kan se, den er alligevel rimelig avanceret faktisk. Den er så flot. Ej, vi skal altså lige sætte bladene på. Og så er det den side derovre, så blå skal være her. Er blå den der? Det tror jeg ikke. Ja, ikke det. Og så gul, det er den næste. Gul. Kan man se, hvad for en vej den skal vende? Om, jo, den vender den rigtige vej. Og så den røde, det er den her. Oh my god, hvor er den stor. Den er kæmpe. Altså det er vist. Jeg skal ramme ind i hinanden. Jeg skal ramme ind i hinanden en lille smule. Så har vi den røde. Vender den rigtige vej? Det tror jeg. Sådan der! En ting, vi måske skulle have tænkt på noget før. Hvad? Der er et lille batteri med. Hvor skal den være? I bunden. Hvor har vi ikke tænkt på det? Så kan vi lige så godt tage bladet af igen. Okay, den kan jeg godt vende bagover. Der er lys i øjnene på den. Ja, vi valgte den version, hvor den har lys i øjnene, fordi
Man kunne også få en version, hvor den ikke havde det. Og den har direkte den ikoniske lyd. Den gamle lyd endda. Når man får masken. Det kan man sgu trykke et sted. Der er en lyd, der er en sensor. Ja, det her nede et sted. Der har den en sensor, hvor den faktisk laver den der lyd. Den laver, og det værste, det var sådan noget, der faktisk ikke var annonceret den gang man købte den. Det var noget, de tilføjede senere hen. Ja, præcis. Også det med batteriet, det var heller ikke annonceret, at der ville være et batteri i den. Nej, det er ikke så, der var annonceret, det var kun, at den havde lys i øjnene, men resten, det var noget, der så, kom senere hen. Der er et USB-stik bag i, så man kan oplade den, men den har så også et batteri direkte, så den bare kan stå tændt. Så holy moly, det står. Guys, okay, lige noget for reference. Bare lige okay, for reference, selvom ja. Selvom I har allerede rigtig meget reference, at jeg sidder uden af den, men det er en dåsesodavand. Og den skulle vist svare til 8 dåsesodavand, ja. Stablet oven okay. På hinanden i højden. Det er det 1, 2, 3, 4, 5 eller sådan noget, like det. Okay, 5. Det er altså en rimelig stor figur, den her. Jeg er så sindssygt glad for den. Skal vi ikke lige gå over og stille den, hvor den skal stå? Den har nemlig allerede et sted, den skal stå henne. Ja, vi har direkte købt et møbel fra IKEA, som er berettet til, at den skal få lov til at stå der ja. Og pynte. Damn! Prøv lige at se, hvor stor den er. Så vi har det her, vi har købt den her, det passede med, at den lige præcis var sådan, så at, det, at de her fjer ikke ryger over kanterne og sådan noget der. Den tænkte vi passede rigtig godt til det. Det ser ud til at passe rigtig godt. Den er nailet perfekt, og seriøst, man kan kigge på figuren i timer. Den er så flot. Jeg elsker, hvordan kameraet bare også er med vilde skruet ned for lyset, så man bare kan se de her øjne her. Ja, det er mega fedt. Det er faktisk også kraftigt lys egentlig. Jeg glæder mig til at se det om aftenen, især. Så tænker man går forbi, når den bare larmer. Okay, det gør den heldigvis ikke. Okay, man er så ret tæt på. Det var godt. Den er mega cool faktisk, den er stor. Det er som sagt. Der er også virkelig god kval. Det er sindssygt god kval, og det er håndmalet, og det er lavet helt fra bunden. Det ser så fedt ud. Jeg er virkelig glad for den. Damn, det er stort. Det er også bare mega sådan at tænke på, at det faktisk er sådan håndmalet det hele. Jeg synes, det er så charmerende, at den er håndmalet. Så mega fedt ud. Også bare, hvis altså, de er dyre. Det er de. De er dyre. Den har ikke været billig, men den ser heller ikke billig ud. Den ser dyr ud. Den ser kval ud. Så ved I hvad folk, vi vil sige, vi siger super mange tak for at I med den her lille video her. Vi synes bare, at vi gerne vil vise den frem, for nu har vi ventet på den så længe, og nu har vi endelig fået den. Ja, så vi er rigtig, rigtig glade. Den har vi i hvert fald ventet rigtig længe på. Så ved folk, vi vil sige.